Det ville faktisk ikke være helt forkert at kalde Nissan Qashqai for crossovernes svar på Kantis, for den har overraskende mange tilhængere. Det er en bil, som har haft sin faste plads på bestsellerlisten. Nissan har næsten solgt 50.000 eksemplarer i Danmark, og nu er det så blevet tid til en helt ny udgave. Hvis der nogensinde var en bil til familien Danmark, så er det denne her. Altså, danskerne kastede sig over Nissan Qashqai, da den blev lanceret. Så kunne du godt tro, at Nissan ville satse på det sikre, du ved. Du skal ikke rode for meget med en succes, vel? Men det har de nu ikke gjort. Nissan har simpelthen startet helt forfra med den nye Qashqai, og faktisk er de gået ret radikalt til værks. Den her bil er fyldt med detaljer, som du ikke finder i nogen andre biler. Nogle af dem er en lille smule nørdet. Andre er rigtig praktiske, som for eksempel bagdørene, der åbner 90 grader. Alle, som har prøvet at stå og skulle have nogle mere eller mindre modvillige børn sat ind i en autostol på bagsædet, vil lynhurtigt opdage, hvor meget lettere deres liv bliver. Så er der bagagerummet, der har du vendbare plader, og det vil sige, at du har filt på den ene side, og så har du sådan en glat overflade på den anden. Og alle, som har prøvet at transportere lidt birkebrænd hjem i bilens bagagerum, og bagefter har prøvet at stå nede på tankstationen og skiftevis græde og være ved at få et hjerteslag i forsøget på at få de her birkebrænderester ud af det der tæppe i bagagerummet, de vil sætte pris på denne her detalje. I motorrummet, der er der altså også virkelig sket noget. Det var plejede at være sådan, at du kunne få Qashqai med 2- og 4-hjulstræk, det kan du stadigvæk, og så kunne du få den med benzin- og dieselmotor. Dieselmotoren, den er forsvundet nu, og den har fået en afløser, der hedder e-power. Den nye e-power model er i bund og grund en elbil, som i stedet for at have et stort batteri, som skal lades op, har en lille benzinmotor, der fungerer som en generator, altså laver strøm til elmotorerne. Den kommer næste år. Indtil da, så er der en benzinmodel med en 1,3 liters turbomotor med mildhybrid, 168 heste og 270 nm. Og 270 nm, det er altså faktisk ret imponerende drejningsmoment for så lille en motor. Så er der gearkassen. Lige umiddelbart, så er det jo en 7-trins automatic, der skifter utrolig blødt. Det, der ligger nedenunder, det er faktisk en CVT-transmission med sådan 7 forprogrammerede trin. Og det betyder jo, at i hver trin kan du faktisk ændre udvekslingen, fordi den er variabel. Og det vil sige, at når du kører ind i byen, så føles den utrolig kvik, fordi den har en meget lav gearing, lige når den starter. Og når du kører på motorvejen, så er den utrolig komfortabel, fordi du kører med så lavt omdrejningstal. Så er der selvfølgelig designet. Designet er helt nyt og helt anderledes end den gamle Qashqai. Og det samme er faktisk tilfældet i kabinen. Der er kommet nogle meget mere lækre materialer ind i forgængeren. Og alt det rigtige udstyr, for eksempel har du selvfølgelig trådløs Apple CarPlay, det er klart. Du har også fået et digitalt instrumentbord. Men samtidig har man ligesom designet bilen til sådan nogen som mig, modne mænd, som jo ikke bryder sig om, at vi laver alt for mange ting om. Og det er ud fra devisen om, at der er så mange ting i den her verden, som ikke fungerer. Så der er jo ingen grund til at bruge tid og energi på at lave noget om, vi ved virker. Og derfor er der stadigvæk masser af knapper. I stedet for, det er sådan noget, hvor man skal slide og det hele. Man skal ind i et eller andet undermenu, og alting fungerer som om, at det er en stor udgave af din mobiltelefon. Så er der en anden detalje, som også er værd at fremhæve. I dag har rigtig mange af vores biler jo det her lane assist, som ligesom hjælper os med at holde bilen inden for de her to hvide linjer. Og rigtig meget af tiden er det jo en god idé. Det kan så blive lidt et problem, hvis du kører ud på landevejen, og der er en cyklist, og du gerne lige vil svinge udenom, fordi så tænker lane assist systemet, nej, nu er du på vej over i den forkerte vejbane, og så holder det lige igen i styretøjet. Nissans lane assist system virker faktisk ikke, hvis vejen er under 3 meter bred, og det vil sige, når du kører på landevejen, og der er den her cyklist eller fodgængeren, du gerne lige vil køre udenom, så er lane assist altså ikke aktivt, og det vil sige, du får ikke den her korrektion i rattet. Det er, vil jeg sige, ret godt tænkt, og det tror jeg faktisk er sådan, man burde lave det i alle biler. Men sådan er det i hvert fald i en Qashqai. Jeg kan godt lide det der med, at du kan slå lane assist fra. Der er situationer, hvor lane assist ikke er en god idé, hvis du kører gennem et vejarbejde, og der er et virvar striber på vejen. Og der er det i mange biler sådan, du skal ind i en eller anden undermenu og ind i en anden undermenu og slå noget fra. Her der sidder der en knap. Et tryk, så er det slået fra. Det er nemt og hurtigt og intuitivt. Så er der en anden sjov detalje, og vi vil sige en, jeg aldrig er stødt på før.
Når nu du bestiller din Nissan Qashqai, så vil du se, at du kan bestille 20-tommer fælge for 3300 kroner. Det er ikke særlig mange penge for fælge i den størrelse. Og biler i dag er jo altså designet til at have de her store fælge på. De ser bare bedre ud. Normalt er det sådan, at jo større fælge du har, jo bredere dæk, jo mere vindmodstand og jo større benzinforbrug. Med Nissan Qashqai er det anderledes, fordi når den får 20-tommer fælge på, så sker der altså det, at vindmodstanden i skærmkasserne bliver reduceret. Det vil sige, at CO2-udledningen falder. Den falder faktisk fra 146 til 144 gram per kilometer. Det betyder, fordi grænsen går på 145 gram, at du kommer ned i en lavere klasse for den halvårlige ejerafgift. Altså, så ved at køre med 20-tommer fælge på din Nissan Qashqai, så får du faktisk en bil, der bliver billigere i halvårlig ejerafgift. Det er i virkeligheden svært at køre fra et sted til et andet i Danmark, uden at møde mindst én Nissan Qashqai. Jeg tror faktisk ikke, det kan lade sig gøre.